Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg har lige hue på i dag, og jeg har lidt røde kinder, fordi der er sygt koldt udenfor. Ja, det må godt lige snart blive sommer, det kunne også være lækkert. Så kan man også gå i t-shirt, uden det sådan er sygt koldt. Men i hvert fald, så langt jeg ligner lidt en eller anden, der, I don't know, smoking the couch. I dag, der skal vi snakke om min nuværende mobil. Fordi for 4 måneder siden, 5 måneder siden, der lavede jeg en video sammen med Husum, hvor det var, vi unboxede vores nye iPhones. Og det var nogle iPhones, som jeg havde købt for omkring 4.500 ind på eBay. Og så kommer der selvfølgelig moms ovenpå, fordi det er fra uden for EU. Men jeg købte ind på eBay for 4.500 kroner. Der havde jeg købt en iPhone XS Max. Den var jo selvfølgelig fra Taiwan af, og der var rigtig mange spekulationer om, at den her mobil fake. Det vidste jeg heller ikke selv, om den var, nemlig fordi at det sådan prisen var lidt for god til at være sand. Altså 4.500 for en iPhone XS Max, den kostede altså omkring 9-10.000 på det tidspunkt, hvor jeg købte den også her i Danmark. Så det lød rimelig meget som et fusknummer. Jeg handler tit på eBay, og når jeg køber på eBay, så bruger jeg også PayPal, fordi PayPal, de har den her købegaranti her, og de er næsten altid på køberens side, som er selvfølgelig mig i den her situation. Så hvis der endelig skulle ske noget, så kan de altid hjælpe med at fikse det, og de er altid flink med det. Der er rigtig mange folk, der ligesom ikke tør handle på eBay og tør handle på Wish og sådan noget der. Men hvis man bare bruger PayPal, så har man altså deres garanti for det. Så det skal man altid huske, i stedet for at bruge direkte kreditkort, så skal man til at snakke med banken og sådan noget, og Mastercard og Visa og alt det der. Det er lidt en svær proces. PayPal, de hjælper med det. Så hvis man skal købe noget på eBay, så vil jeg anbefale det. Men der er rigtig mange, der har spurgt om, at den her mobil, om den er fake, om den virker og alt det der. Jeg må så sige, at jeg har faktisk brugt den her mobil non-stop næsten i siden jeg fik den nærmest. Der er ikke nogen tegn på, at det skulle være en fake model. Hvis jeg går ind under også ligesom det der modelnummer, der er her på, så kan jeg slå det op, og så er det også en europæisk model og asiatisk model, fordi den model, de sælger i Europa, er den samme, som de sælger i Asien. Så, og den er fra Taiwan af, hvilket jeg gætter på her i Asien. Jeg er ikke lige geografilærer, men det er i Asien. Jeg er ret så sikker på. Det er altså den samme mobil. Godt nok, så det eneste, der ligesom ikke var med det, det var, at den charger, der så var med, den der lille lorte en, der følger med iPhones, den var selvfølgelig med amerikansk stik. Så den kunne jeg ikke rigtig bruge, men jeg fik kablet med, så det der har jeg bare sat ind i en anden USB-lader. Den her mobil her, den er sgu legit nok, og jeg ved, at jeg får rigtig mange kommentarer nu. Jax, send en link til, hvor du har købt den. Jax, hvor kan man købe en, der lige så billig? Jeg er ret så sikker på, at man ikke kan få en igen til den pris her, der nok. Eller, der kommer nok et tidspunkt, hvor det samme fejl sker igen, fordi det her, det var en fejl for butikken af. De havde sat prisen på den her forkert til at starte med, tror jeg. Og så fordi det er en eBay-butik, så hvis de annullerer en masse ordre, så får de selvfølgelig en masse sure kunder. Så de her eBay-sælgere, de lever lidt på deres kunder, hvilket jeg også siger i den video. Hvis I ikke har set den, så kan I nok se den heroppe, eller deroppe måske, eller noget i den stil. Der var rigtig mange, som der ligesom gav dem dårlige anmeldelser, på grund af, at de fik cancelet deres ordre. Men så valgte de at sende den alligevel. Så jeg fik den her til omkring $750, tror jeg det var. Hvilket er rigtig billigt for en iPhone. Så kommer der selvfølgelig moms ovenpå, men så ender det omkring de der 6.000 der, endte jeg med at give for den. Så det er virkelig en nice pris. Som sagt, hvis I godt vil have en samme deal, så vil jeg egentlig bare råde til og så holde øje med eBay, fordi der kan godt være nogle gode handler, man kan gøre derinde en gang imellem med nogen, fordi prisen der er derinde, de plejer at være fornuftige nok. Bare husk på, at hvis I køber derinde fra, I skal selvfølgelig, hvis I ikke er så gamle, så husk lige at have jeres forældre med ind over, fordi eBay det er legit nok, at I skal bare sørge for at bruge PayPal, er en god og god huskeregel og sikkerhedsregel, at der man skal bruge dem, fordi de har dansk support og sådan noget der, så hvis der endelig skulle ske noget, og der er en eller anden kineser, der scammer jer, så kan jeg altid ringe til PayPal og få penge tilbage, fordi de skal bruge trackingnummer, og hvis de der kineser, Taiwan og også for den sags skyld amerikaner, hvis de ikke har trackingnummer på deres pakke, så kan man jo ikke vide, om den er leveret, og så får I altid medhold. Så det er vigtigt at huske på, at det skal man bruge derinde, hvis det er. Men jeg kan egentlig ikke råde jer andet til andet. Hvis I godt vil have en til den her pris her, en billig iPhone eller sådan noget der, så er det mere bare at lede derinde, og så ligesom på et tidspunkt måske spotte en god pris. Men ja, det var alt for den her mobil her. Med det sagt, så har jeg lavet en video for et par dage siden, hvor jeg snakkede om, der var den nye Samsung S10, som jeg fik lov til at tage kig på, og at Samsung måske vil sende mig en. De har så sendt mig ind nu. Så Samsung, de har givet mig lov til at låne en S10'er på ubestemt tid. Jeg ved ikke lige, om det er hvad siger jeg med reklame eller sådan noget der, men på et tidspunkt skal jeg nok aflevere den tilbage. Er lidt planen i hvert fald. Så det kan være, at jeg bliver rigtig glad for den, så går nok ikke. Så går den lidt længere, men umiddelbart, så har jeg fået lov til at teste den og låne den lidt. Lige se, hvad den kan. Og det ser ud til, at det normale 10'er jeg har fået. Ganske interessant. Alright. Nice. Der har vi den med beskyttelsesskærm på det hele. I sorten der. Ikke dumt. Fast charger skal være der. Så har vi sådan en overførselskabel af en art, og så har vi nogle AKG headphones med jackstick. Så har vi et ladekabel sættet til. Men den er nice. Den skal jeg begynde at lege lidt med. Og ja, så ses vi bare i min næste video. Ses.